Søndag morgen den 14. april. Jeg har taget et lille 80-spand med ud. Det her bliver sikkert absolut sidste slædetur hjemmefra, for det lover regn i eftermiddag. Og jeg mærker nu, at det redan er varmt. Det har været frost i nat, og det er hårdt. Men det känns som det begynder at blive varmt redan. Jeg havde en lidt spændende start. Vores lille spor ned til sjøen, det er ikke så bra nu, så jeg væltede 2 gange der. Så jeg er lidt spændt på at se, hvordan jeg ser ud, når jeg kommer hjem, for at slå i isen. Det känns jo som, at læben har fået sig en reel strik. Men det får man jo se. Men annars så gik det bra. Det er lidt knepigt at komme op igen, så ja, kom på hende. Og jeg har velo og paprika led, og brage og beren her i vil. Og tur jeg ikke havde med flere hunder, for så er det nu ikke gået vægen. Men så er det. Så nu må jeg bare nyde turen her. Og panorere en sving rundt her, og ser at solen den kommer op. Klokken er vel rundt 9:30, tror jeg. Det er næsten for mycket lys, til man kan se, hvad man filmer, men så er det.